kick my grandma in the ankle. Nah, just kidding. She broke my back. I broke my back. Spinhal. Spinhal. Wilhelm. Wilhelm Minben. I broke my dick. Cordal. My dick fell off. Hvorfor der er hul her? Altså, det er med vilje, eller? Ja, det er mig, der smidte nitro. Vil du beholde den, da? Jeg gør det bare for funny. Du må gerne blokere det, hvis du vil. Nej. Jeg håber, jeg kan få min vejstue. Så er der ingen, der er. Jamen, det kan, det, man kan ikke styre den, der. De har glas. De kommer nu. De har glas, ja. Så slå Ryan Gosling. Ryan Gosling. Så skal du ikke peek til Ryan Gosling. Jo, wow. Jeg spiller Warden. Nå, jeg havde næsten Monty. Jeg skulle bare crouche, ærligt. Nej. De har raw strength. Han repeller ud siden. Han døde. Ja, nice. Monty er stærk. Jeg kunne høre Nate. Han er død. Tag, tag, tag. Så gør. Woohoo! Ej, jeg vidste faktisk ikke. No way, du gør det der. Ej, jeg vidste faktisk ikke. Jeg troede ikke, der var friendly fire. Ej, nej. Get your dick hard, not yo. Get your dick hard. Get his dick hard, not his life. Yeah! Yeah! Claw is active. Oh fuck! Ah! Oh, Fanny Camps! Oh my god. Let's go. Let's go. Oh, glass. Look. Yeah. I broke my cock. What the? Oh, clip. Yeah, dude, we said it. Yeah. Oh shit! Oh! You mean dick? In? Ikke hvad en choke bomb er, jeg har spillet sådan hånd i 2 timer. Ikke reinforce den. Jeg begynder at sige sådan her til mig. Kan I ikke lige ping den der dør derude, som de plejer at gå ind af? Ja. Ja, de smed det fuse om. Ja, men det blev... Holy fuck. Nej, Rook, vi sad lige købset. Nu bliver vi spawncampet her. Nej, bare stop med at bevæge jer. Vi skal lige se... vi skal lige se noget vildt. Oh snap! Oh shit! Oh! Nej! Jeg var stoppet for næste! Nej, hvad? Jamen, jeg gider!